tvivl om hvad du vil være, så er her chancen for dig at høre om uddannelsen i slagterbranchen. Kommer ud af folkeskolen, men du ved ikke hvad du skal, men du ved du vil lære mere. Okay, her er et valg, slagtermester eller delikatesseassistent. Det gælder både mænd og kvinder, for du ved at det befinder du dig nu dels i skole og dels i butikken, og man får løn hele vejen, så følg nu med i statistikken. Det var 4 år som går med blomstrende venskab, god kontakt med kunder samt med bedre kendskab til værktøjer og maskiner, EDV og hygiejne, førstehjælp og salgs og service. Og du kan roligt regne med, at du som udlært ikke vil have svært ved at få et job, et godt job, hvis du kan portere en dyrekrop. For slagter er mere end hvide kitler og skarpe kniv, man holder også et traditionelt håndværk i livsopliv. Det er nu det gælder om at blive kødsmester. Hvad mere kan man sige? Kødsmester. En fremtid der holder med garanti. Kødsmester. Og du burde tage at blive kødsmester. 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 Ja. Far. Hvor er du dum? Det ved alle da, de kommer der fra supermarkedet. Slagterskole til byen med kød, skærer slagter og alt slags pålæg til dit brød. Men før du bliver udlært er der masser at lære. Der kan du for eksempel svare når folk de spørger om slagterne og grisetær. Og vil du være mere, så uddann dig som mester. På job på restauranter eller til private fester. Men at dele en mundluner, når madbordet det luner, så er det på med duen, for den står på griser og kalkuner. Kalv i skiver og masser af delikatesser. Det bliver dig der står for maden på færger og til messer. Fra Rønne til Gæsser, men hvis det er for meget, kan du hurtigt spare sammen og så starte dit eget. Så kom kom alle og lyt til et råd. Start i denne branche, hvis du vil blive til noget. For det er dig der sørger for at kødet bliver skåret bedster. Skåret korrekt, så bliv en af kødets mestre. Det er nu det gælder om at blive kødets mester. Hvad mere kan man sige? Kødets mester. En fremtid der holder med garanti. Kødets mester. Så du burde egentlig tage at blive kødets mester. Det er nu det gælder om at blive kødets mester. Hvad mere kan man sige? En fremtid der holder med garanti. Kødets mester. Og du burde egentlig tage at blive